Fuck, det her Victor. Så Kis, hvis der er Putin søger efter os, fordi vi går nær med ham, så giver vi dig skylden. Hold da gud. Hvorfor skal vi logge ud? Det er bare mig og Christian, vi er bagud 6-0. Ej, fuck, det lækker. Ej, no shit, Sherlock. Hvorfor var det dig, der lavede lobbyen? Det lækker. Fordi jeg er sejst. Altså, det er mig og Christian mod dig og Ville. Okay. Ville, jeg kom du går over på mit team. Ja, jeg venter bare lige til de joiner først. Oh my god, jeg så lang tid der. En lille hacker, Ville. Så kom ind, Christian, og jeg. Så kan jeg give Christian en tudekiks. Efter jeg voldtog ham. Ville går over på det andet hold. Ja, det kan. For helvede, minion bomb. Du får snart en brumfut op i numsen. Det tror jeg, han har, men okay. Kommer du herover med Ville? Ja, okay. Ville den side derovre, så snupper jeg den her side herover. Christian, den der side derovre, jeg snupper i den her. I skal ikke efter os, fordi vi er sejst. Ville, du kommer bagfra. Ja, jeg skød ham i røven. Så man kan lide det. Camper. Prøv at følge efter mig, okay? Nej, der er sådan noget væk noget. Oh my god, jeg er one-tappet bare. Ja, hvad fuck skulle du ellers gøre med A? Ja, de er begge to hernede. Det var svært. Kom nu, Christian. Nu er der kun én. Ville iskold. Prøv at se den her bøsse AVP. Prøv at se den her lækre butterfly. Så prøv at se min ormegud. Som jeg åbner i dag, fordi jeg åbner en kasse på sjov. Ja, det er fucking snyd. Det er også... Det er min trøste præmie for at nedcritting i 6 dage. Ja, det er 5 år stund at gå ind i en kamp og så logge ud igen din bøsse. Fuck det. Han er oppe i der spawn, og du hører ikke det fra mig. Nej, slet ikke. Knife fight. Det synes jeg er så sjovt, det der. Knife. Hvad skal vi knife? Flæsket. Et flæsk. Den er så grim, den der kniv. Den er fandme sej. Din mor er grim. For helvede, gå nu væk, din dumme flue. Ville, du skal ikke gå den samme som mig, din humoristiske guder. Det er ikke kun noget, du er. Okay, Ville, de er... Ja, jeg ved det. Nope. Der var det. Det var bare minion. Bob mangler vi minion. Jeg er glad på, at han er nede i en af siderne. Han er hernede. Han er gået ned i vores spawn. Hvor nu skadede jeg den ja, du flækkede ham i foden. Hvorfor skal jeg altid flække folk i foden? Det er som om, jeg godt kan lide fødder. Okay. Og hvis der er, I vil med ind og spille en AV-bane med os, så bare skriv ned i chatten, så skal vi nok adde jer til, og så bliver I en... Bare add os, og vi optager. Nej. Ville, du er bare så iskold. Nå, med Kis, går det godt? Din mor går ikke. Her, lad os spille AV, så kan YouTube også se min. Kom nu. Okay. Yeah! Prøv at se den her AV, ikke også? Holy moly, styr dig nu med. Jeg har mig fucking federe en gang til. For helvede, mand. Dårlig ramt egentlig, men okay. Jeg har ramt... Christian har kun 17 HP, jeg fucking rammer ham med fødderne en gang. Jeg elsker fødder, åbenbart. I love food. Ja, food, mener du ikke feed? Nej, ja. Nu stopper I med at ramme mig hele tiden. Nu er Christian igen, der skød dig. Han kommer på siden af det, Christian. Så tror det. Du ved ikke, det er mig, ikke også? Ej, er det... For helvede, min røv kører. Knife. Nej, tak. Okay, knife. Drop din AV. Han snyder. Okay. Jeg har et bit. Jeg ligger der.
Bille, den ligger der. Nej. Bille. Du er fandme godt til mig. Kæmpe dig vej hen til den. Den når altså der, Bille. Hallo? Ja, hvad så? Jeg er Det er knife, det er knife. Nej, Drengen, prøv en ting. Jeg skal lige ordne noget inden og sørge for lige FK. så er det ikke knife. Fordi så er det unfair. Jeg skal bare lige ordne noget under console, for at se, om jeg kan det. Fuck, jeg ser skuespiller simpelthen. Der. Ja, det er fordi, jeg er i gang med at ordne det her. Prøv lige at se deres grimme standardknive. Her med det. I need you. The knife. Nej, det er fandme mig. Okay, the knife. Okay, fint. Det er helvede. The fuck, jeg havde den der ramt op der. Lol, det der random shot. Hvordan kom jeg der med det? Okay, den der slipper se, den duer måske ikke, når det er, jeg er levende. Hvad er det, den gør? Det finder du ud af. Lige det kommer til at ske ved dig nu. Hvor er du? Hvad sker der? Hvorfor? Hvad sker der? Det er jeg i gang med. Gift name item. Okay. Så, jeg fik det til du, tror jeg. Jeg gør sådan en vilde for 1 million HP. Så skal der fandme mange sniperskud til. Mig og Ville går på CT nu. I need you. Det er knife første runde, jo. Det er knife. Det er knife første runde. Andreas, kom og hjælp mig. Nej, den kom. Andreas, kom og hjælp mig. Hvad? Kom og hjælp mig, det er knife. Nå, for satan. Det vidste jeg godt. Det er knife første runde, kom og hjælp Nej, mig. vent. Væk fra dem. Nej, kom og hjælp mig i stedet. Hey! Hallo! Ja, men han ramte dig ikke. Han ramte mig i foden. Nej, han gjorde Prøv fandme dig. mig. Fordi så havde jeg fået assist. Ja. Get ready. This is a free fire zone. Knife, jeg kan så vi tager ham. Knife. Jeg skal gå til højre for dig. Kan du dø? Lige oppe i 80 sekunder. Time to earn our stories. Don't shrug it like Marley. Hej. Kom her, der er 18 år. Kom så. Butterfly power. Butterfly power. Oh, butterfly power. Da. Hey, vil du have min AD? Lol. All right, gentlemen, this is it. Hvorfor døde Kiss? Fuck, du flamme. Jeg har ikke gjort noget. Jeg kan ikke engang gøre det. Jeg har slået SV cheats fra. Okay, jeg var en iPad med Christian først. Og han vil gerne bruge MP. Du har fandme ikke slået Du må godt bruge SB cheats AWP. fra. Fucking klam, du har ikke slået SB cheats fra. Du har bare taget guard mode på. Nej, jeg har fandme ikke taget guard mode på. Fucking klam, du har ikke taget SB cheats fra. Jamen, det er fordi, jeg er gerne med at ordne en intro. Jeg prøver at se, om det duer. Fordi så vil jeg prøve det på Jeppe. Så skal han skyde over 1000 skud for at dræbe mig. Fordi jeg vil prøve at se, om jeg kan sætte HP på en. Yes. Yes. Kom så, vi har ham med knife. Vi har ham. Ja, så han er jeg skadet. nakker ham fandme med blod knife. Kom at me. Fuck, han drål til slik, den her. Kom at me. Haha, du bløj.
Og det er den her, det er vildeste grimme køders. Tænk, hvor det lækker af helvede. Ja, jeg ved det godt, din hund. Wow. Det der, det er mega fedt. Okay, så siger jeg sådan her. Mig og Christian kæmper med knife, og så kæmper med Vilde og Christoffer knife. Okay. Så er det bare følge efter mig, kom. Nej, vi skal kæmpe hver en mod en. Vi skal kæmpe mod en, Christoffer. Hvad fuck er det der bruger AD? En der bruger AD. Det var Hvem er det? Find ud af det, så med... det er knife for ham nu. Det var Christian. Christian. Stod du ikke knife-perioden? Og nu må Christoffer gerne bruge AVP, og vi må gerne bruge knife. Og vi må kun bruge knife. 100p. Jeg ved. 100p, han står og lurer på os et eller andet sted. Ja, jeg har set ham. Prøv at kigge ned i chatten lidt. Jeg var ikke om at skrive til svin. Nu er det knife. Ja, det er knife, Christoffer. Christoffer, det er knife. Okay. Ej, du er klam! Hvad du var? Du kan bare være med. Du kan bare følge reglerne, din lille lort. Jamen, hallo, det må man sgu da godt. Nej, det var ren knife fight. Nu laver vi knife fight i den her... Nej, vi gør ikke. Nej, vi gør så ikke. Jo, vi gør. Nej, vi gør så ikke. Jo. Farvel. Han er under. Nej, jeg har sgu set. Nej! Jeg knife for ham, selvom jeg ikke gad knife. Okay, nu må man, hvad man vil. Jeg er med min mor. Nej, fordi hun er altså alt for tyrk. Let's go. Ja, din mor. Så Andreas, det var ikke. Jeg har hurtigt dræk Christoffer. Eller skal jeg give Vilde 999 HP. Nej, tak. Så skal der eddermame mange sniperskud til. Okay, nu er knife fight, I er 2 mod... Nej, I er 1 mod 1. Vildt, det der ligner du bare ikke. Kom af. Hold kæft, du har et... Prøv lige løb. Det er på, at han har ikke AVP på sig. Så løber man meget hurtigere, Let's go Chris. earn our pay. I need you. Så er det også på grund af det butterfly knife. Ikke bare den standard grimme knife. Hej, Jan. Chris, jeg kommer og tager dig. Det er vildt, der står bag dig. Okay, vi skifter side. Nej, mig og Christoffer sammen, og Kevin og Villa er sammen. Fint. Kevin mig og Christoffer Ville er i T. sammen, og Bob og Meister i sammen. Og mig og Kis går på T. Og det er knife fight første runde. High five. The stay right here is where we end this. Kis, kom, vi går sammen. Vi snupper Ville først. Nej, Ville, stop. Ville. Det er Christian. Det er Christian. Din lille forbister lort. Kom så. Du går Nej, det er først. Jordan før, guys. Nej, der er Han tager du Navy. Nu vil de... Kis, må ikke tage af. Ja, heller ikke. Kom, Ville. Læg nu din. Okay, helvede. Så tager jeg fandme også på AD. Nej, I bruger ikke AVP. Forstået? Fuck, det er lækkert. Ja, Andreas. Fix dit net. Hvordan fuck kan jeg fix, at din computer lægger? Jeg lægger ikke.
Nej, det er Lock fordi, and det er load. dig, der hoster. Hvor I lægger. Det er på grund af, det er dig, der hoster. Fuck, du klart. Terrorists win. Okay, så er det knife fight nu. Nej, det gider jeg ikke. Jo, vi skifter imellem. Nej, vi gør så ikke. Jo, vi gør. Move it, move it. Kom, Kis. Vi tager en Jeg tror, jeg fucking... vender videoen her, så ses YouTube.